sweets! You want the sweets? It's the sweets! Danny, eat the sweets! Eat the sweets! You want all the sweets? Yeah. No, thank you. Og man kan se kærligheden blandt dem. You're dead! Det er meget, meget, meget trist at se. Og se Danny fanget i den situation med Jackie. Men han kan ikke forlade stedet. Hey, Danny! For Would han you like some elsker sweets? sin Sandy, som desværre er død. Kører vi. Danny sidder og sover over Sandy er død. Og ind kommer Shaken, som er bag alle dem, som er fuldstændig... Danny boy! I just received the Thai takeaway. I'm gonna use the soya and the balsamico. Okay, Is that okay? Okay. She's so beautiful, actually. Yeah. Hun er meget smuk, hva'? Ja. Ja, det er også det, du synes altid. Er det derfor? Så er det derfor, at den er sådan en skid. Sandy! Vil du have noget kigomand? Sandy! Oh, Sandy! Kom nu. Og vi er i gang! Ja. Danny, og vi skal ind og samle Danny op. Og så går vi ud. Hos din balsamico! Det her, det må være den mest syrede udgave af Greasen nogensinde.